Velkommen endnu en gang til SoundStores videokanal her, hvor vi præsenterer nogle af vores produkter. I dag der skal vi kigge på et af vores moving head, faktisk et af vores mest solgte. Et simpelt lille mini moving head med en 60 watt LED-kilde i. Det er med 7 farver plus hvid og 7 gober plus open. Det kører 8 og 12 kanaler på DMX. Det er auto mode, det er sound mode. Igen, simpelt lille hoved, det er nemt at bruge. Sæt strøm til, så kan du bruge det til festen uden DMX. Du kan også sætte DMX til, så får du 100% ud af det, hvordan du nu vil. Men absolut et fedt hoved med et kæmpe output af lys. Selvom man kigger på det og tror, okay, det er bare et lille hoved, jamen, så husk, de 60 watt, det er altså meget af sådan et lille moving head. Når du starter det op, jamen, så kører det i auto mode. Men så snart der kommer lyd, jamen så slår det automatisk over på sound mode. Det kan også ændres, så igen, simpel lille hoved til små penge, men stort lysoutput.